En kamera mener jeg jo er altafgørende i forhold til at automatisere en proces, hvor man før havde meget rigide processer, hvor man vidste, hvor emner var. Jamen, så vil man gerne bevæge sig mere over i en fleksibel løsning, hvor emner kan være spredt lidt, og man ikke altid skal placere dem i bestemte fiksturer, der ofte er emneafhængige. I dag skal jeg give en guide til de 3 mest almindelige kameratyper, man kan bruge inden for automatisering med robotter og vision. Ja, smartkameraer findes i 2 typer, både i 2D og 3D. Fordelene ved smartkameraer er, at de er prisbillige, og de er forholdsvis nemme for en operatør at sætte op og indstille. Et smartkamera er fordelagtigt i situationer, hvor man har brug for håndtering af simple emner. Ulemperne ved et smartkamera er, at de har en begrænset funktionalitet, det vil sige, at de kan udføre de mest almindelige opgaver. Men hvis man skal lave nogle lidt mere avancerede opgaver, eller man skal inspicere eller håndtere meget små emner, så er det ikke smartkameraerne, man skal gå til. En 2D-kamera er fordelagtig i situationer, hvor man gerne vil lave en lidt mere avanceret håndtering ved hjælp af sin robot, men hvor der måske også indgår en vis element af kvalitetskontrol. Fordelene ved et 2D-kamera er, at man kan opnå en ret høj opløsning på de emner, man kigger på, og ved hjælp af specielle teknikker kan man også opnå en 3D-information ud fra et enkelt 2D-kamera. Men det kræver, at de programmeres op af en ekspert. Fordelen ved at bruge en 3D-scanner, det er, at man opnår meget højere nøjagtighed for, hvad det er, man skal plukke. Jamen, de har en rigtig høj opløsning og giver nogle utrolig tætte punktskyer, som gør, at du kan arbejde med den, selvom det er meget, meget små emner, du kigger på. I 3D-kamera giver det god mening at bruge i de situationer, hvor man har emner, som er ret komplekse. Ulempen med et 3D-kamera er, at den er meget kostbar, så den står for en stor del af den samlede integrationsomkostning. Ja, det vigtigste, når man skal vælge den rigtige kamerateknologi til sin løsning, det er at kigge på de emner, man skal håndtere. Og er der en stor variation i emnerne, så er det også nødvendigt, at man tager det med i betragtning, så man ikke får valgt et kamera, som måske kun kan anvendes til en del af de her emner.